Dine. Du er bedre end jeg er, men hold kæft, hvor er det godt. Var det lige sygt? Eller hvad? Altså, jeg forstår ikke, hvad det er, lige har set. Var vi ikke enige om at gøre det helt simpelt? Vi skulle have en kendt person til at fortælle kort om De Niro. Det bliver sgu da for kedeligt. De Niro er kedeligt. Det er et regnskabsprogram. Og her er reklamen, der gør det sexet. Hvad fanden? Mm-hmm. Get it in, sister. Jeg forstår virkelig slet ikke, hvordan vi er endt her. Og hvor er den kendte person, vi taler om at få med? Det er sgu da Frederik Fetterlein, der er en af mønterne. Frede! Hej, musen. Mand, han er så unik. Jo. Prøv at høre. Har jeg tænkt stort? Ja. Så vi kan få fat i de store virksomheder. Altså, De Niro er til små, selvstændige erhvervsdrivende. Har jeg tænkt stort? Ja, det har jeg. Ja. For at få fat i de små virksomheder også. Ikke? Ikke? Så de kan kaste kassen efter De Niro. Ej, men det er gratis. De Niro er gratis. Hvorfor fanden er det gratis? Altså, vi vil bare gerne have en reklamefilm, der siger, De Niro, den nemmeste vej til din første faktura. Ej. Ja. Så du tænker kun som en opera? Nej. Bare danserne op ad gulvet. Nej, kommer. Heller ikke det. Altså, nej. Vi skal bare have en sort baggrund og en kendt person, der siger... De Niro, den nemmeste vej til din første faktura. Simpelt. Simpelt.